Chanel til sin første flyvning her, 10 uger gammel, og kan overhovedet ikke komme med indkald eller noget som helst. Ej, det er altså virkelig gas, hun har sejl på. Nu må jeg hellere passe på, at jeg ikke råder mig ud i flere umuligheder, som jeg ikke råder mig ud af, eller hvor folk tror, jeg mener det seriøst. Chanel er nede hos Sille sammen med Kenzo, som skal flyve lidt, og så skal Sille hjælpe os lidt med Kenzo, for Kenzo han er ikke så glad for sin sæl, efter vi har fået Chanel. Så det håber vi, at Sille kan hjælpe os lidt med at få rettet op på. Så jeg har Chanel i sæle her, som I kan se, hun er bare styr på hende. Så hun hygger sig bare lige lidt, mens de prøver på at se, hvad de kan gøre ved Kenzo. Det er mest far og Chanel, eller mest far Sille, der taler det, og så hygger Chanel og jeg herinde i ridehuset. Men vi er nede hos Sille og Silles papegøje, de er også derinde, så det er kun lige Kenzo, der er, og Chanel, der er her. Så det er ikke, fordi vi tager flyvning. De er testet, og det er Silles også, så der er ingen fare på færde. Så alt er under kontrol. Jeg må hellere passe lidt på min humoristiske sans. Folk, de kan åbenbart misforstå den, så kan det jo gå helt galt. Jeg håber, I også har en fantastisk lørdag aften. Prøv at se min smukke papegøje. Er hun ikke dejlig? Chanel? Chanel? Er du noget, Sille? Ja, du har været så dygtig til at køre bil, ikke? Du er så dygtig, skat. Hej, hej.